Og action. Og velkommen igen. Og god lørdag aften. Den er lige 20:04, og jeg har stadig ikke sovet. Jeg har ikke sovet nat. Jeg har sådan lige blånet 10 minutter. Jeg vil uploade mit Euro Truck Simulator. Jeg står op klokken 4:30. Nej, klokken 5. 5:30. Det er 5:30 stod jeg op. Kunne ikke sove, så kørte jeg til klokken 9. Nu har jeg opladt mit kamera. Jeg tror bare, jeg vil køre videre nu. 3,5 timer, inden jeg bliver for træt. Jeg var lige ved at se min video der. Jeg må starte med at cykeltræne til forår. Det må jeg. Det er jo lunt nu. Man kan sagtens cykeltræne, når der er sådan 6-8 grader. Det kan man godt. Det er lidt koldt, men til gengæld så sveder man ikke så meget, så det er måske ikke så tosset. Jeg har jo min gamle mountainbike, der er 7-8 år gammel der. Den har jeg nede i sådan en grønne. Ja, det er den, jeg bruger med min cykelvogn. Jeg har sådan en Harald Nyborg cykelvogn med sådan en anhængertræk, men den sidder så kun på min gamle grønne. Jeg havde godt nok købt et ekstra anhængertræk, som sikkert bare ligger her stadig. Jeg har ikke sat på. Yes, ligger et eller andet sted her, som skulle på min nye røde, som jeg ikke er så ny med nu. Min røde mountainbike, måske 5 år gammel, 6 år gammel, så den siger lidt underligt lyd i kranken, den røde, den jeg kører på og handler normalt. Den knirker lidt i kranken. Jeg tror, den skal til reparation og skal have nogle nye kugleejer i eller olie eller andet der. Det ved de. Det bliver altså bare ikke lige noget af lige nu, så det må jeg lige forbi. Yes, men god lørdag. Jeg laver ikke noget varmt mad, noget som helst. Jeg vil bare køre 3,5 timer mere på det der Russell Open Spaces map. Og så vil jeg uploade det, og så vil jeg gå i seng til Netflix. Så jeg laver ikke noget sådan varmt mad. Jeg har en bolle, og jeg har også cola og sådan noget, men nu har jeg drukket saftvand, jeg er ikke tørstig. Yes, jeg har frugt, og jeg har også chokolade her. Det har jeg. Men jeg skulle bare lige være en lille video, inden jeg kører truck simulator. De næste 3,5 timer, til klokken 8 i aften og sådan noget lignende. Jeg ved ikke, om jeg så laver en video med, eller ikke, hvad jeg skulle lave noget video om. Så det er så en god lørdag, den 25. januar video her. Yes, giv jer en god lørdag aften. Og yes, cut.